Sæt dig ned igen. Hvad sker der? Sæt dig ned igen. Goddag. Jeg er Marcuso, jeg spiller i FC København. Og i dag sidder vi i parken. Meget smukt. Jeg sidder med Kauf, Darami og Lord Hjort. Og i dag skal vi spille 2 vs 2. Jeg har fået æren at være sammen med Kauf. Lord Hjort tog en 19 med at være sammen med Darami. Og i dagens anledning skal vi selvfølgelig spille med den nye konsol, PlayStation 5 Next Gen. Jeg har været så heldig selv at prøve at spille før, og jeg synes, det er skide fedt med de nye features i spillet. Har I prøvet det før? Nej, vi har ikke prøvet det før. Hvor god vil du selv sige, du er på en skala fra 1 til 10? Hvis vi siger, I to I er 10. Jeg er 10, Jordan 9. Kan vi snige os op på en 5'er? Et 5'er? Ja. Okay, Darami? Ja, så siger jeg bare en 8'er. Okay, ja. Hvem er den bedste på fodboldholdet til FIFA selvfølgelig? Det må være mig. Det kan jeg godt lide. Ja, det er altså, mig og Mo, vi er nok de 2 bedste, og jeg slår som regel Mo, så det må være mig. Vi er nok de 2 bedste på holdet, ja. Så der er ikke nogen, der... Altså, det her siger, det er fyldt og lort. Cirka lige god, jeg er måske lige... Jeg vil bare sige, at jeg har vundet seneste 2 kampe. 7-5 i kampe. 5-1 og 4-0, var ikke det? 7-5 i kampe. Vi spiller med nuværende og tidligere FC København-spillere, og for at gøre det lidt mere interessant, så har vi selvfølgelig Kauf på toppen, for hvis han skulle score et mål, så sætter det for 2. Hvis der rammer, så scorer med ham selv imod al forventning. Så sætter det også for 2. Er I klar til at spille? Yes. Nej, det er jo tæt på 2. Nå ja, det er Kauf, sgu da. Sanka. Nej. Men Jerry, ej, hvor er det flot. Og så er Mo jo på bagerste. Nej. Åh, Nilsson for fanden, mand. Sæt det vidt. Ja. Ja, hvor er det flot mål. Er I okay? Et skud på mål, begge hold. Hvad tager vi med for første halvleg? Jeg synes, vi er klart bedst. Ja. Altså, det er vi. Vi tager jo bare det, som vi havde for første halvleg i vores hurtige kombination op foran. Og der fanger de os altså ikke. Altså, hold nu stopper. Ej, Danmark. Okay, det er dig. Vi stopper kontra. En særlig forståelse. Hold nu kæft. Nej, hvad er det for noget? Sæt dig ned igen. Hvad sker der? Sæt dig ned igen. Godt træk, Mo! Stop. Ej, en god aflevering. Nu er der noget galt med spillet. Vi er nødt til at have noget galt med spillet. I kommer nu, mand! Det er så heldigt. Jeg kan ikke spille dig, jo, mand. Vamos! Lukket og snukket. Jeg synes ikke, det er fortjent. Nej! Altså, mine fingre er... Jeg tror ikke, man har et ur. Nej, frisbark! Ja, det er frisbark. Flok dig af, mand! Tag den der. Det er dig, der må jeg godt sparke med den? Eller kan du godt finde ud af det? Prøv, I må ikke kigge på skærmen, jo! Nå, skal vi kigge med ryggen? Hvor skal vi kigge an? Altså, den der. Nej! Canadian block, eller hvad? Altså, vi er på 95 minutter nu. Vi vinder for længe spilletiden. Kom så! Camille! Det gør jeg, det må du fandme ikke. Det må du fandme ikke. Det er ingen... Jeg har det! Ej, det er det! Det er det! Lad nu være. Vi brænder jo. Det er jo ikke rigtigt, det der jo. Jeg er rigtig dårlig på straffe. Det er godt, det ikke er mig. Det er godt, det ikke er mig. Kom så. Hold nu. Nej, jeg synes det! Jeg synes det! Hvor er det køligt, mand! Man prøver at sige ham, det er dommeren. Hvem er han? Tætiste her. Det må jo ikke. Jeg gider ikke engang bare spille det her, jo. Bare for at gøre dominansen totalt, så jeg ikke kan sige noget. Og Kauf vandt. Det er så stærkt, det der. Nej. Jeg gider ikke mere. Det er jo ikke mig, det er jeg skyder, ikke jo? Er det ikke? Det er ikke mig, der skyder. Nej, det er mig, der skyder. Men vi tager sejren. Vi tager sejren. Så jeg vil nok kan se, så solen går ned over parken. Men hvordan var oplevelsen med, ja, selvfølgelig med at spille mod hinanden, men også PlayStation 5? Hvordan var den? Det var top. Det var genialt. Den er sgu fed, den nye PlayStation 5. Man kan jo se til sidst, hvordan vi spiller jo. Der er lidt mere FIFA herovre. Jeg synes, det var meget genialt. Vi går med en gameplan, og så fortsætter vi bare der. Tusind tak, vi gad at se med. Tak fordi, Kauf, du løb med. Tak for dig, Darami. Tak for dig, Lord Hjort. Og tak for mig. Jeg håber, I kunne lide det.